Hej og velkommen til Lindas hjørne. I dag skal vi tage en film med vores målinger. Simon vil gerne sige noget nu. Og vi sender videre til Peter! Og vi er til gruppe 6, og vi skulle finde sammenhæng mellem vægte, hvor meget pres man sætter på en, og længden. Og det vi så gjorde, det var, at vi først tog et 10-lod, det vil sige 10 gram, og satte det fast på. Og derefter målte vi, hvor langt det var. Og så derefter så tog vi en på det højeste, vi havde mulighed for. Og det var så på 80 gram. Og efter vi så havde taget den på 80 gram og målt det, så kan vi tage de to. Og med dem, der kan vi opsætte en ligning, hvor vi har de to y'er, som er centimeterne, oppe. Så har vi en brøkstreg, og så derefter så har vi to x'er, som er grammene. Og de to kan vi så få, og af dem så får vi så en brøk, og den omdanner vi til et tal, og det er vores A. Og med den, der kan vi så indsætte et x og et y, og så kan vi få vores B. Og ud fra den, så har vi så ligningens ligning. Linjens ligning. Ligning, super. Men som en hver god tv-kok har jeg snydt lidt, fordi jeg er lidt doven. Så jeg har lagt det alt sammen ind i Excel, og Excel kan altså regne det ud for mig. Udover at den kan regne ligning ud, som vi alle sammen har lært i dagens time, kan den altså også finde noget, der hedder R i anden. Og hvis det er, at man går ind i den, det sted, hvor du kan få den til at vise ligning, vil der også være en, der hedder R i anden. Og hvis man så trykker på vis den, så får du faktisk dit R i anden med i din ligning, når du skal have det, når du skal til at vise det i Excel. Så gør det, og så gør det dit job meget lettere. Sådan der. Fat. Sådan fat. Du skal lave det der show. Mega sjov. Vi prøver at vise et forsøg. Gå nu væk af billedet. Anna, din hat, mand. Hvor fanden er Nej, det skal vi jo ikke. Sig nu stille, gutter. Det skal vi jo ikke. Nej, det skal vi jo ikke. Sådan her. Det er jo ikke det, vi skal. Er du færdig i den? Bounce. Hvad skal vi fortælle? Nu går jeg i gang. Det er sgu da ikke. Bob Peter. Det her bliver meget til